Velkommen til. Denne gang der skal vi tage et kig på Acer C20. Det er en Pico projektor, og det er faktisk imponerende, hvor meget man kan få ud af sådan en lille størrelse her. Det er en rigtig, rigtig god lille projektor. Den er både i brugervenlighed, tilslutningsmuligheder, men altså også i den kvalitet, som den lyser med, på trods af, at den faktisk kun lyser med 20 lumen, hvilket er væsentligt mindre end de store professionelle projektorer. Men lad os tage et kig på til at starte med, hvad der følger med i æsken på den her. Der er et cover, så man kan beskytte sin projektor, når man er med ude at rejse og har det liggende nede i tasken. Så følger der noget strømforsyning med et specielt stik. Så vidt jeg ser kan gennemskue, så lader den rent faktisk også via den micro-USB, der sidder i. Men den her den har sandsynligvis mere kraft og saft, og får den ladet op hurtigere. Så er der sådan en universal adapter med, som går fra dens stik over til et VGA-stik, så man har mulighed for at tilslutte sin bærbare PC. Så er der sådan en micro-USB til USB-HUN, fordi man kan bruge USB-sticks på den også til at trække informationer fra, ligesom den også kan tage SD-kort, men det kommer vi tilbage til. Så er der en mini-jack til mini-jack, fordi den også kan sende lyd ud til en ekstern kilde, og det er fordi den kan afspille indhold, der ligger på den interne hukommelse eller SD-kortet. Og så er der det obligatoriske USB til micro-USB, således at man kan få fat i data, der ligger på både SD-kortet og den interne hukommelse i C20'eren. Godt. Jamen lad os tale lidt mere omkring specifikationen, der er på den. Som sagt, så er det en 20 lumens Pico-projektor. Den vejer 166 gram, så den er altså ikke ret tung. Og den har en opløsning på 800 gange 480, det vil sige det, der hedder Wide VGA eller WVGA. Og altså rent størrelsemæssigt, så er den altså ikke ret meget større end en mobiltelefon. Den er lidt tykkere, men ellers så er det faktisk ikke meget større, og i virkeligheden er det ikke ret meget tungere. Den har indbygget batteri, sidder herinde bagved, og det er faktisk, hvis jeg nu kan få den åbnet, det er jo skifteligt. Så det vil sige, at skulle man løbe tør for juice på batteriet, så kan man sætte vand i og have ekstra liggende i tasken. Alternativt, hvis batteriet bliver dårligt efter mange års brug, så har man også igen mulighed for at skifte det ud, hvilket faktisk er ret smart. En lille fix ting, som jeg også lige vil nævne, det er hernede i bunden, der sidder sådan en skruehul til at sætte sådan nogle på her. Den følger desværre ikke med, men skruer man så ind her i, så har man altså mulighed for at lave en lille fod, og det er altså ret praktisk, hvis man skal bruge den til præsentationer på farten. Så den kan jeg anbefale, man køber. Så skal vi have et kig på tilslutninger, og så vil jeg lige skifte over, så vi kommer lidt tættere på C20'eren. Men lad os tage et kig på den. Hvis vi starter den side herovre, så har vi en fokus-knap, hvor man drejer på for at få fokus på. Man kan altså jo have meget forskellig afstand til væggen på den her, og derfor er det selvfølgelig vigtigt, at man kan stille fokus alt efter, hvor stort eller lille billedet skal være. Så er der den her universal port, som bruges til blandt andet VGA-stikket, og så sidder der herinde bagved, der sidder der faktisk en mini HDMI-udgang. Her foran, der har vi så selve hovedet, altså lyskilden. Og så sidder der herover muligheden for at bruge audio ud, som jeg viste, vi havde kabel med til. Så sidder der AV ind, det vil sige, at man kan faktisk tilslutte en mobiltelefon via det almindelige video out, som findes på blandt andet Nokia-telefoner. Så er der herover sidder der SD-hukommelseskort-slotten, og der sidder også micro-USB'en. På bagsiden der har vi en infrarød-port, det vil sige, at der er noget mulighed for noget fjernbetjening. Fjernbetjeningen følger ikke med, og jeg kan ikke lige finde som ekstra tilbehør, men umiddelbart så må der eksistere et eller andet sted. Og så er der et sted, der hvor man skal sætte 220 volt på. Som sagt, så sidder der på bunden den her skruehul, som man kan sætte en fod på. Og på toppen, der er der en række navigationstaster. Til en sluk-knappen, der er en scan eksterne tilslutninger for at se, om der er noget til navigationsdele her, og så er der en batteriindikator. Og heroppe, der sidder der sådan en gå tilbage eller gå til menu knap. Men lad os tage et kig på, hvordan den rent faktisk virker. Men lad os få tændt op for enheden. Og jeg filmer her i lokale, hvor ovenlyset godt nok er slukket. Der er lidt sollys ind fra den ene side, så lidt mørkere rum, end man måske nok normalt ville have i et kontor eller i et mødelokale eller lignende, men ikke noget, som man ikke ville nemt kunne skabe ved at lige at slukke lyset. Så det her det er et rimelig godt billede af, hvordan kvaliteten den er
på belysningen her. Der er som sagt mulighed for at tage den interne hukommelse. Man kan tage SD-hukommelseskortet, og man kan gå ud og søge efter tilsluttede enheder. Men lige første gang, der vil jeg starte med at vise den interne hukommelse. Der kan man altså vælge at vise billeder. Og jeg undskylder, at den hopper lidt meget, men det er fordi, jeg holder den i hånden herovre. Der er mulighed for at vise videoer, og der er mulighed for at vise præsentationer. Der medfølger en lille converter. Softwaren ligger simpelthen på enheden, som gør det muligt at konvertere PDF eller PowerPoint-præsentationer til et format, som kan vises på den her. Det er desværre ikke lykkes mig at få det til at virke 100% efter planen, så selvom jeg godt nok kan starte den op, så kommer der bare aldrig rigtig noget, og jeg får altså at vide fra PC'en, at præsentationen er konverteret korrekt. Så et eller andet virker ikke helt efter planen, eller også så kan jeg ikke finde ud af at bruge det. Jeg skal sige, at jeg har brugt Office 2007 til at lave PowerPoint-præsentationen til. Jeg har ikke haft adgang til det til andet, så derfor så ved jeg ikke, om det måske er det, der kan være problemet. Der er også nogle indstillingsmuligheder, hvor man kan gå ind og lave nogle settings omkring fotos, hvordan skal slideshowet køre, man kan sætte noget omkring video, om den skal lave gentagelser, og så er der nogle systemopsætninger, hvor man vælger, hvilket sprog man kører med. Der er nogle forskellige muligheder. Det er sådan noget med, hvis man vælger det, så skifter det bare automatisk sprog. Så tror jeg ikke, vi vil rode ind i. Brightness, der er to standarder, der er to måder. Der er standard mode, og så er der en øko mode, som altså lyser lidt mindre stærkt. Til gengæld så holder den også noget længere på batteriet. Og ja, sådan der. Lad os prøve at gå tilbage her. Vi går ud, og så kigger vi på hukommelseskortet. Der har jeg lagt lidt forskellige ting ind, så der kan vi lige prøve at tage et kig på det. Jeg har noget billeder. Så skal vi se en gang. Det var herinde, vi skal have fat i. Og der er sådan et billede der af en snehvid have. Og den spiller så lidt hyggemusik, mens den så rent faktisk kører et lille slideshow. Nu er de to billeder, jeg havde derinde, de var ret ens, så det er nok ikke så nemt at se, når jeg skifter billedet. Men ikke desto mindre, så har man et billede eller en fornemmelse af kvaliteten der. Jeg prøver at gå tilbage igen her. Sådan der. Den jeg viste, det var video. Og jeg kan gå ned og tage den her. Og her er der så tale om en ganske almindelig AV-film, som den afspiller. Skal vi se, om jeg kan få den ud, som den er lidt større herfra. Der er selvfølgelig indbygget højttaler, så man kan høre lyden fra filmen, men den er selvfølgelig også muligheden for at tage lyden ud, som jeg viste tidligere. Og som sagt, nu ved jeg så ikke, hvor godt det her det kommer til at tage kamera, men der er ingen tvivl om, at kvaliteten på det her, den er altså meget, meget, meget god til betragtning af, hvor stor den her projekter den er. Så lad os gå tilbage igen. Jeps. Skal vi se, om jeg kan finde ud af at komme tilbage her. Og der er samme indstillingsmuligheder her, selvfølgelig. Sluttet vil jeg lige prøve at koble en PC på, og så vise, hvordan en almindelig præsentation kunne se ud. Her har jeg så kørt en præsentation op fra min PC. Jeg har valgt at bruge foden den her gang her, for at være sikker på, at kameraet stod så stille som overhovedet, eller projektoren stod så stille som overhovedet muligt. Jeg har valgt at sætte PC'en op til at køre 1024x768, på trods af det faktum, at processoren slet ikke har den opløsning, så er skaleringen faktisk ganske udmærket, og det betyder så også, at præsentationen bliver faktisk ganske pænt, selvom den bliver skaleret ned i virkeligheden. Og nu har jeg kun lavet lige 2 slides, men det er bare lige for at vise, at man også ganske nemt kan lave en præsentation, som også står rigtig, rigtig fint på sin PC. Her er en PDF-fil, og ja, det er jo lige det, der lå på min computer. Det var en brugsanvisning til en opvaskemaskine, men ikke desto mindre, så giver det et billede af, hvordan kvaliteten er på en PDF-fil. Og her kan vi selvfølgelig vælge at sige, at vi lige fjerner det vindue der, og så kører vi den ud til fuld bredde i stedet for, så kan vi se, om teksten er til at læse. Herfra hvor jeg sidder, og igen det er ikke sikkert, at det viser sig så godt på kameraet, men herfra hvor jeg sidder, der er teksten så absolut til at læse, og det er en afstand på cirka 1,5 meter fra væggen, og jeg har et billede på væggen deroppe, som er i størrelsesordenen omkring, jeg vil skyde på 22-25 tommer, men altså man kan gøre billedet meget større, og man mister selvfølgelig noget af den lyseffekt, der er i det, men billedet kan gøres væsentligt større, helt op faktisk til 66 tommer, er der mulighed for at fokusere, og det vil sige, at man kan faktisk have projektoren på en forholdsvis stor afstand.
det var det, som jeg lige umiddelbart ville vise med projektoren, men det er en rigtig, rigtig sød lille projektor. Den er nemmere at have med i lommen. Der er masser af tilslutningsmuligheder. Der er flere tilslutningsmuligheder end dem, jeg har vist, men der følger bare ikke kabler med til som standard i æsken. Der er mulighed for at gemme noget på den 2 MB intern hukommelse, som sidder i enheden, og der er mulighed for at sætte SD-kort i. Den kan tage high definition SD-kort, så det vil sige, at du kan tage helt op til 32 GB med dig af præsentationer og billeder og videoklip, som du måtte have brug for på din tur rundt til kunder, eller til præsentationer eller foredrag, eller hvad det nu måtte være. Og den er, som sagt, så lille, at den er ikke ret meget større end en mobiltelefon, så den er nemmere at putte i tasken eller i lommen.